Hej alle sammen, hjertelig velkommen til min kanal. I dag der har jeg min kusine Laura med. Ja, hun skal lige binde noget op. Vi skal lave den challenge, som vi tror hedder Don't See. Men vi er ikke helt sikre. Det den går ud på, det er egentlig, at jeg tager bind for øjnene, i det her tilfælde bukser. Og så skal jeg egentlig bare prøve at lægge Lauras make op, uden at så sjovt nok ikke kan se det. Og hvis I ikke ved det, så står min Instagram og alle sådan ting. Det står nede i beskrivelsesboksen, og i dag vil Lauras også være linket. Ja. Så ja. Ja. Har du noget at sige? Nej. Jeg har faktisk kun noget at sige, og det er, at jeg glæder mig. Men også, så glæder jeg mig ikke særlig meget, fordi Anna skal jo lægge en make-up. Her. Og det er lort tid. Nå. Nej. I virkeligheden er jeg ikke lige så dårlig, men jeg tror... Skal jeg lige hjælpe? Ja. Det er bare stramt. Bare gør det så stramt, indtil jeg siger stop, det er for stramt. Stop, det er for stramt. Eller nu er det stramt nok. Jeg binder den ikke igen. Jeg gør bare sådan her. Whoop. Så. Er du klar? Jeg kan slet ikke åbne mine øjne herinde, fordi det gør ondt. Jamen det er så okay. Okay. Nej. Jeg skal bruge den her, kan jeg mærke. Du må ikke... Det lugter ikke af noget, jo. Men du må bare ikke lugte til tingene, for der er noget, der sådan... Fuck, hvad det er. Anna, man må ikke mærke og lugte og sådan noget. Det bliver jeg jo ligesom nødt til sådan. Ja, okay. Nej. Godness. Freak. Kan de se, så de, hvad det var? Ja. Nej. Ej, det er flot. Laura, vil du ikke lige hurtigt sætte låget på? Jo, det vil jeg gerne. Så. Okay. Du må ikke se. Nej, det ved jeg godt, men det gjorde ondt. Okay, nu skal vi have, hvad skal man så have på egentlig? Vi lægger bare lige hurtigt blush. Fordi, det var i hvert fald ikke den. Ej, hvad fuck. Undskyld, min søster, hun kom lige hen. Og det er også hende, der synger. Ej, hvor fuck er den der børste? Har jeg nu rykket til mikrofonen igen? Nej. Godt. Det er den her. Okay, jeg bruger denne her, som jeg tror er sådan en blush. Det er det. I farven Tico Pink. Og så bruger jeg den her Real Techniques børste. I blush børste. Kom her, kig på mig. Kig på mig. Okay. Jeg føler bare, det går helt vildt godt. Det gør det også. Gør det. Laura, du må ikke sige noget. Ej, jeg har lige vasket den her børste. Du kigger ikke på mig. Undskyld. Ej, det er jo behageligt, den der i hovedet. Nej, jeg glæder mig ikke til læbestift og mascara. Okay, nu skal vi have... Hvad skal vi have? Øjnene skal jeg på. Okay. Jeg glæder mig ikke til læbestift. Så vi starter med den her, som jeg ikke ved hvad er. Jeg lægger den på hele øjnene. Kan de se det? Ja. Så kom her, kig på mig. Sådan der. Vil du ikke lige lukke? Jo, det vil jeg gerne. Deres majestæt. Ej. Nu skal jeg have noget øjenskygge. Nej, ikke øjenskygge. Den er her.
denne her. Ej, hvor ønsker jeg børsten. Og det er svært, end jeg troede. Hold op og kig, i det. Se om du kan lide den. Det er så sygt. Nej, ikke ønske. Jeg bruger denne her farve. Inde. Du må ikke lugte det. Den lugter ikke noget. Nej, jeg bruger denne her farve. Prøv shit, den er brugt. Det kan man godt mærke. Jo, men ja. Jeg har også en bunden på den, tror jeg. Jeg tror, det er den der faktisk farve. Nej. Jeg tager det lidt. Er jeg ikke god? Jo, meget. Jeg tror, jeg gjorde det med den forkerte ende på først. Okay, det skal lige sige, jeg ved godt, hvilke børster der er med. Fordi jeg har selv været med til at vælge dem ud. Så bare lige. Ej, det er mærkeligt. Okay, så vi tager det her igen. Det her. Den her, vi bruger den her inde. Så vi også brugt før, vi bruger den der farve. Nej. Den der. Okay. Nej. Når du bliver så kigge på mig, du kigger ikke på mig. Nej, det bliver værre end et læbestift. Okay. Det er flot, Anne. Tak. Det er meget flot. Okay, så lægger vi noget ind i øjenkrogen. Du farver på spejlet, Anne. Hvorfor øjenskyn? Så lægger vi noget ind. Hvor er jeg ikke? Hvad er det her egentlig? Nå. Okay, så lægger vi noget øjens. Det er det der, jeg tror det her det er den hvide farve, som man sådan lægger ind og Ja, det. Vil du ikke lige vise, hvilken farve jeg lige brugte? Jo, det er den, man lægger inde i inderkrogen. Ja, det er rigtigt. Ja. Ej, det må jeg ikke sige. Jeg skal lige lægge mig på. Det er sådan, når du kigger ind på. Så. Nu vil vi highlighte lidt. Okay. Vi skal highlight på. Jeg skal have den børste, Ej, det er flot, Anne. Jeg skal have den børste, som var med i mit produkt, jeg har købt. Altså lige sidste grunden til, at jeg havde den børste med, det er så fordi, at den er meget bedre til highlighter end øjenskygge. Den er lavet til øjenskygge, så det er sådan lidt case, så den er lavet med i video. Du må ikke hjælpe mig. Jamen, det er fordi, den lå helt nede under bordet, tror jeg. Fuck, det nu. Det er den her. Og jeg bruger den her. Og highlighteren tror jeg kommer ikke. Er du klar? Ja. Nej. Det bliver flot. Det bliver flot, ikke? Sådan der. Kinder. Kig på mig. Kinder. Flot. Kinder. Og næsetip. Anna, du har ramt dig selv. Hvornår? Lige der, da du skulle mærke på, om der var altså en børste på hver ende. Så du ramte dig lige der, da du skulle gøre det. Ej, det er altså blevet flot. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Vi skal få en mascara. Nej. Nej. Jeg håber, det bliver flot. Kig
kommer. Jeg vil åbne øjnene. Jeg tror faktisk, det går ret godt. Det går godt. Vil du ikke lige hurtigt lukke mascaraen? Og læbestift! Nej, jeg skal med nogle bronzer. Okay. Ja, bronzeren, den er svær at lægge. Jeg kan mærke, det er den her, fordi den er lidt sådan her. Rosa. Det var vist mascara, kan jeg mærke. Okay. Ej, jeg kan ikke huske, hvilken en, der er bronzer. Jo, det er vist den her. Er det ikke? Ja, det er det. Du lyver. Og det er faktisk ret flot. Det er også ret flot. Kig på den anden side. Og heroppe. Også mange, du kan læbestift. Vil du også lige lukke den? Ved hvad? Ja, den her. Jeg vil lige skrive. Ej, hvor nu min næse. Så skal jeg bare lige holde på læbestiften. Hov, det der. Ja, det er det. Hvor er din læbe? Er du færdig? Ja. Okay, værsgo at tage. Nej! Jeg følte du tog mascara på mine læber, altså hvem er du lige, Anna? Jeg følte selv, jeg var rigtig Skal vi lige tage nogle selfies? Ja. Ej. Hej, mit navn er Flemming Olsen. Ej. Jeg kan prøve at komme ud i lyset her. Prøv at komme ud i lyset, så kan man se dig. Hej. Ej, Laura. Du sagde, jeg ramte rigtig godt. Okay, din bronzer er faktisk blevet meget flot her. Den er ret flot. Okay, man kan bare overbevise. Det kan være, at du skulle hen til solen. Ej, Ej, Anna, jeg skal have det her ind nu. Ja. Nå, Kan man godt mærke. Ej, nu skal vi se. det var alt for den her video. Ønsker, at der er sol her. Og Anna, kan du se, at du har ramt dig selv der? Nå, jeg skulle da. Så, nu er Ej, det er ubehageligt, det her med skarpe på læberne. Nå, det var alt for den her video. Jeg håber helt meget, video med Laura, så sig til. Vi synes i hvert fald, det er helt sjovt at lave. Ja, det var min far. Ja. Så, ja. Hej! Du ramte faktisk